Okay, så det er faktisk lidt af en forårsdag i dag, sådan føles det i hvert fald. Men vi skal ikke lade os forføre af forårsværet, før at vi har snakket med vores egen vejrprofet, nemlig Applejack. Og hvordan er vejret, Applejack? Er der forår på vej? Der er lortevejr herude. Ja, men er der bedring i sigte? Der er lortevejr i sigte herude. Eller lad mig prøve at vise jer, hvordan tingene hænger sammen. Hernede omkring Italien ved en koldfront her, symboliseret ved en renslet, bevæger sig nordøstover op mod Rusland, hvor det mødes med en varmfront her, symboliseret ved en kuvertflyt, og den vil bevæge sig vestover, ind over himmelbjerget, Bønnespirerne her, videre ud over Nordsøen, Elperen, og over til Manneserutterne herover, som er nedbør, der ligger over Irland. Den vil bevæge sig ud igen, ind igen, gøre boogie-woogie, dreje lidt omkring, og så ellers gå i ring. Nede fra Italien vil der senere fredag bevæge sig en hånd op gennem Tyskland, strejfe en brun hare, og den vil så ramme Sjælland heroppe, hvor den vil resultere i fingre, der drejer rundt om hinanden, og et løftet øjenbryn. Så er I på vej i skoven, så vælg et sted uden for mange træer, ellers risikerer I at støde ind i en birk. Tilbage til dig, Carsten.